Ja. Ja, yeah, godt nok sæt. Så var 22 minutter. Hvad så? Hvor mange på fælsen? Ja. Hvor lige en der fru af skål. Det er også en det su. Oh yeah. Der måske mig en café. Middag er sådan der pisser ro. Und du liegst neben mir und ich sag noch zu dir, erst ist wahr schön, wenn wir uns bedanken dafür. Denn er ist endlich Kummer, jetzt ist endlich Sommer. Dafür schreiben wir jetzt eine Reggae-Nummer. Oh na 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 na, yeah.